Rul over, Lyk. Esben, det her, det smager af frihed. Det smager fandme godt. Vi er her i frihedens ærne. Ja, vi skal virkelig have frihed for fuld hammer. De har et monument for frihed i det her land. Men det er jo ikke andet nærmest. De har et. De har et monument for frihed. Det er godt nok fransk, men det tror jeg ikke, de er klar over. Snakker vi ikke om. Hun står lige derovre. Det er frihed sgu inde. Vi skal op i hende. Bogstaveligt talt. Vi skal. Hvis det ikke kommer med i programmet, så gider jeg ikke mere. Og du kan heldigvis, der var lige til kun, så vi kan nå at klippe på Esben, siger vi skal op. Så er du lummer igen. Er det den kulturradikale fissevisker, der melder sig på banen?